Okay. Min lille bror smadrer min stress ball. Jeg er så sur på hende. Like, jeg vil bare gerne lige piu, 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 men det kan jeg ikke. Så lad os fikse det. Det har det body partsene på den. Hvor er det købet det der? Så jeg har prøvet at fikse det. En lille mermaid i det. Se. Jeg elsker den seashell. Den er med at lave det China. Men lad os prøve at fikse det. Men vi skal lige prøve at få den der mermaid ud lige hurtigt. Se. Vi prøver lige at få den ud. Jeg vil nok glemme lige se hoppe. Mermaid. Hun er cute. Lad os nu vaske hende. Jeg har lige badeværelset. Ja, prøv at se, det er så fast. Så jeg havde tænkt på at lave en ud af den her, men jeg kan ikke finde ud af at lukke. Men lille. Vi må også tabe kabel. Don't mind. Så vil du bruge den. Så hælder lige vand i den. Drøber. Godt så. Nu er det tid til behandlingen. Prøv at se her. Jeg speeder lige op for jer. Kom med mig for part 2.